Ansvar eller kasko? Er du også i tvivl om, hvornår og hvem bilforsikringen dækker? Det kan jeg faktisk godt forstå. Så jeg har prøvet at gøre det lidt lettere. Ansvarsforsikringen kender du måske allerede. Den er lovpligtig her i Danmark og dækker de skader, du kan komme til at påføre andre mennesker og deres ting. Skulle der til gengæld ske noget med din egen bil, så er det din kaskoforsikring, du skal bruge. Ja, som bilejer kan man opleve lidt af hver. Det kan fx være, at din nummerplade forsvinder på mystisk vis. Det smarte ved din kaskoforsikring er, at du i den situation ikke skal betale selvrisiko, da du allerede er dækket ind. Det samme gælder, hvis du kommer til at bule sidemandens bil eller køre sidespejlet af en anden persons bil. Så kommer din ansvarsforsikring der til undsætning. En kaskoforsikring dækker din bil, hvis uheldet er ude. Uanset om din bil den er ny eller om den er gammel, er kaskoforsikringen relevant for dig. Den giver nemlig tryghed i en række situationer. For eksempel, hvis din bil skal repareres efter et uheld, så får du en lånebil, hvis du vælger et af vores mange fordelsværksteder. Går din bil i stå uden for Danmarks grænser, får du selvfølgelig assistance, også hvis det skyldes, at motoren bryder sammen. Vi tager selvfølgelig altid dialogen med modpartens forsikringsselskab om, hvem der har ansvaret for uheldet, uanset hvor uheldet er sket. Man kan aldrig helt vide, hvornår uheldet egentlig er ude, og det er nemt at tænke, det sker kun for naboen, eller den tid, den sov. Men vi oplever ofte, at vores kunder, der har valgt en højere selvrisiko for at få en lavere pris på bilforsikring, fortryder, når uheldet er sket. Derfor vil jeg råde dig til at forestille dig, at du får en skade i morgen. Svarer din selvrisiko så til det beløb, du selv er villig til at betale? Det her var mit lynkursus i ansvar og kaskoforsikring, og jeg håber, du blev lidt klogere på det.